Hej, Bubber. Hej, Sofie. Godt, du kunne komme. Hvad sagde du? Altså, jeg skal også bare sige det, som det er. Jeg føler et lille svigt. Vi var par, og jeg synes bare, vi var sindssygt gode. Men det er som om, nu her, nu er du bare, du er gået en anden vej. Jeg synes, du er par med alle mulige andre. Jeg ser dig med Blackman og Remy. Og forleden dag spiste du frokost med Kim Bildsøe. Og så står du og krammer kameradrengene og lysmændene. Hej, Bubs. Hej, Joachim. Hvorfor er Joachim her? Jamen, vi skulle til parterapi. Det var derfor, jeg var her. Skal I til parterapi? Vi er jo kærester. Ja. Skal det ikke i virkeligheden? Jo, jo. Ja. Så er du også par med ham? Altså, ja, vi er kærester. Jamen, hvad sker der? Hvad med mig? Det er ikke i orden. Ja. Og du er øvrigt overhovedet ikke mand nok til hende. Mand nok? Hvad mener du med det, tror du? Nok. Noget med det der med, at du går meget med læb på mad, tror jeg. Det er bare lige her i vinterperioden. Det ligner læbestift.